Vi har så om Makedonien som en ny stormagt, og hvad hedder det, i Makedonien der er der det her fyrstestyre, som står af, hvad hedder det, nogle brødre, hvor er så, at bror Philip her, han bliver konge, efter han har ryddet hans tre, eller har ryddet hans andre to brødre af vejen. Det han så gør, det er, at han må lige stille over til byer her, langs Ægæerhavet her ved toppen her, og ned langs kysten, hvor han så sidst her ender her nede ved spidsen, og hvor han så finder en hel masse miner og bliver rigtig. Så flytter han så længere herop langs, hvad hedder det? Han bor jo deroppe i Makedonien. Ja, han bor oppe i Makedonien her, men der ligger de så til igen, vel sagtens, efter han har været på togt, og har nu rigtig mange penge. Han begynder lige pludselig at få mere og mere magt, på grund af de her krige, vil han, de græske bystater, nu gerne indgå en fredsaftale med Philip, og der går lige pludselig meget demokrati, ikke demokrati, der går meget politik i det. Kort efter, at Philip og grækerne, der er indgået den her fredsaftale, bliver Philip simpelthen dræbt, og sandsynligvis nok af nogle modstandere af den her aftale. Yes. Og en stor rolle af de her krige, der foregår, hvor makedonerne overtager, og hvor makedonerne og grækerne senere begynder at indtage noget af perseriet herovre i Lilleasien, de er funderet omkring penge. Og penge havde makedonere rigtig mange af, så det var ikke længere nok med en hoplit her, som athenerne havde haft. Man blev nødt til at have en stor her, så derfor blev lejesoldater almindelige. Og man begyndte også at betale sin herre penge, fordi de skulle kunne købe forsyninger, når de var på togt. Og på den måde havde man fået en meget større hær, som man havde brug for, hvis man gerne ville ud og indtage land. Og det var netop det, som makedonerne og grækerne godt ville. De ville godt befri nogle af de græske bystater i Lilleasien. Så på den måde kommer penge til at spille en stor rolle for politikere og for politik og for krigsførsel. I den forstand, at penge ligesom bliver magt. Og pengene går både til at købe en stor hær, men også til at have indflydelse på græske politikere, som står noget om her. Og på den måde flyder pengene ligesom frem og tilbage for både at opnå støtte for den ene side, men også for den anden side. Så penge og forræderi og bestikkelse og korruption, det er alt sammen, som står her, nøgleord for den her periode. Og her efter Philip blev myrdet, højst sandsynligt fordi der var nogen, der havde fået penge for at myrde ham, så bryder ham her Alexander ind og slår det her oprør ned, som opstår efter Philip er blevet myrdet, og han begynder hurtigt at styre makedonernes nye imperium med stor hånd.